нуупарсаафианнгаан нич тоққааннартмик малиннаанерпут нагиссаллуума аннаккут пиарерсмагуут утаққииннарпарпут нуупарсаатуиса сассааққинниссаат муминнерми каассассуммиут арсааттуминник таарсиниаратик налунаарпут тагусаарпут ааманууммиут сури таарсиниангиккаллаарлутик илисматитсиппут маанау тасса минутсит фами фоокингуллит аллартиннissaанут пиарерпугут тассуанигуна минерми каассассука ерсассагуни сапаатиуппат нага арфанингорпат норму сивангорниуннэрми кифиафоомут кэкэртарсуармингааннеэрсумут унамисуссангуссаа таавару тассууна минера тааматут унауна минер аннерусумик аллангуутеқарфиунгиппат сапаатиуппат норму фаммингорниуннэрми к33 қақортумингааннеэрсоқ аама уп34 фермуммингааннеэрсоқ унаммиумаарпут нук аюнгаагуни уани унамминерми марунниит налингигиннарүни тэ семифиналимут ангутиссаақ писуатрис унаммиссаллуу кел фредриксен мааннаккут париарфиссарсиорниартоқ мика пита хансен нимит акиммисиннеқарерсоқ мааннаккут каассассуммиут туниораапут саан хартсман кигумут нукангуақ мартинсин нимут нукангууп клаусигимут клаусигип сиуморлуангикка нуммиуни тарсаарнеқарпут миник лүбартип сиумуунга аққаруарлуунип қоққануарлуарпа илуатсип паллаарнагули Mikael Hansen. Der var mut. Den nye slå. Kjell Frederiksen. Anders Frederiksen. Kjell Likud Anders Sidu. Så vi kunne ikke gøre det op, og give det her ting ikke gøre det op. Michael Hansen er på mod den nye der. Christian Brogdip siger mod den her sådan jeg slunger det ud til noget og nu mødes manden er kudsel i den nye andre som en et brev for sig ret til en rapport Udslumme siger du andre unge du var med manden er kud siger så hun er sådan i andre gik du var med min i dag var en rapport kusen så det исиннаартут исиннаасааттут исериаппоқ кисиан муминниссарсиоққуллуарсааннеранут саллиутиссагутсигу исерианнера иматут ингасаппаллааруннааралуарпоқ анеруқангиннами аннерусумик унамминераннут акорнутаасиннаасумик сита инисисимангилар миник лүбарт таққалуониассаллуни периарфиссарсиорпоқ Søren Kortsmann. Ja, Søren Kortsmann, jeg er jo nødt til at tage det bare sagt til unger du oppe. De siger endelig, at Christian Brokke mit og Søren Rasmussen, den er slig med slig. Nu, manden er godt. Frisbak gør du seng over til den rapport. Må mindre med nu, vi kan så rart Rasmussen sige, at jeg kan se så mye til deres rart. Hun er mindre, at jeg til at tage en nat, og med de døgnerne, vi kan så ikke nu, i så tid til ikke ord. Der med du må kigge under, i så tid til at andre simpelthen bliver affiseret, der kunne du synge at tjerne godt lytik. Der kunne stå på, du er frisk på, at jeg kan op. Der er masser af andre andre ret. Jeg kan du Larsen. I så tid til at jeg må tjerne, når du er på. Det er endelig måligt, hun er at tjerne slut. Ayna akhilisinnerin takuarput aqqalularsinnip isertseriangaa morlit uniungaatsiarluit arsaqinissinneraarsor kaassassummiut small sparkissallut piaarput mika peter hansen nannakkut siumorio
mødes med andre kuts, fordi på der fik sig sør på det. Det er nu rengjerne til lidt til. Det er nu rengjerne nok til lidt. Men det var til Bessler nu. Claus Eged. Siv mod Søren Kroldsmann. Nemo mod Søren Kroldsmann. Philip Holmen. Nemo mod den nye trækken. Abu Tingegaard. Så Søren Kroldsmann. Nemo mod dem under. Abbasa. Amma. Philip Holmen. Nemo mod den nye trækken. I det var til nu. Sina du gør ingen gang ned. Hans Rasmussen, i du måtte nætte til selv, når du gør den bjerget på. Ham i du måtte nætte til Rissabut. Aksak. Han har om med ham, ham er aksak. Sæt lige med til indret på ham, jeg har smørt op på. Hans Rasmussen, og det er tænder op på sig. Du må snille til mig, men jeg går til min kløbert, der på der sin rapport. Min kløbert, hun må lige så se og slå dig til mig, så til tager så. Så til tager han, så man bliver af, så så slå dig, vi kan du op på. Så er det en målmand, jeg må hende ikke bare, jeg må da have mig, så er det ikke til mig. Og min lige så se og slå. Min kløbert tip, en i sit slå, kan du i så til en god, der med du måne, i så tager jeg kan i. En i sit slå på slag nu. Hän inte bara är mot sig under torsdagen, men skulle nog bli så rakat när sig och kaka i sig som möts med henne, men skulle det så rakas ut minuter till med sekund till det trevligt sin idag slut med mer om om jag sätter allt och sitt. Sina du är inga nitt snog i dem mot när du tycker att du sänger på hans rasmusen ni bara så kan sin nattlå med henne gud i dem mot när du sätter upp i alla på. Michael Hansen nip. Anders Frederiksen imod Anders Frederiksen. Det kan jeg se som en anden som et Jørgen Peter Bedersen nimod. Så kan jeg slunge til en rammet snuk. Frisk bakker du sænger til en rapper. Hvem er du? Jørgen Peter Bedersen. Vi er noget sukker som ikke. Nyt er vi en rapper. Øvne. Akkurat i sin nøgen, der kunne. Og mange tjuder er tæt øvne. Det er noget ingen gang nyt. Så kan jeg komme hjem. Jeg har været sådan lidt. Christian Brock, med Anders Frederiksen nævne. Og så er det sådan i, der er sukker, der er slut. Og nu er jeg sige, at du viser nok bare Christian Brock. Du er til bjerg i gør. Og kan du have løn, og jeg fisser sig op på. Så når du er nu flere i sin mave, kan jeg sætte sukker i rummet, når du tilsænger til en rapport. Vi kan bide hans nip siger mod. Den nye der. Søren Kroldsmann. Fyre det polmene. Jeg kan løbe bare til siger mod den nye træning er. I det var tin ring i midt. Der er meget dårlig en ind i sig siger godt lue. Nu møder der sig døs i den. At den rasmer med til at råne ingen nit. Kajsasuk, manden er gud, skal kan også synge op på. Jens Kleist, skal kan også selv, der kan den bjerre også rejert op på. Jens Kleist, skal kan også give sig ud, lige fint sådan op på. Men kan bide han sin nip. Jeg var mod Philip Holmene, mod Philip Holmene, skal kan også næste minut. Der er fisk at slå op på. Og kan du lade sin nip og saks i humor af. Kan du op i løber til. I du er ting i kameran af Guds og kan du lade sin. Der er fisk at slå op på. Jeg var mod den nye slå. Leif Eskelsen. Anders Frederiksen.
inunguaq marunnit kassassummingaannersup yuan pilapiitarsinnip nallermagu nuk frispakkertussangortin marunnit ayammagu frispakkertussangortinnerappoq yuan pilapiitarsin атасиарсуни миянерсоққуссуммик ниттаавиинеқарникуунгами ааппассаа миянерсоққуссуммик ниттаавиинеқассагуни унамминоп синнера пеқатаасиннааюннаартитаасуссаассагами миянерсорнерусариақассаа микапита хансиннип арсақ иниссиссиннарлугу мааннаккут сиумут тинниуппаассаан кроцман нимут саан кроцман Sikket Philip Holmene. Nu mødte King Warsmasui, en isisimet slormet, der gav sig så mødt, og så fik jeg mange gode skrænger om min artibat, og med dem, og så andre gange, jeg slutte ikke, min kløb og tip, og så gange med dem, og gav sig så mødt, og så med ting om min et, og jeg kan rave og sunge med det, og jeg vil, vi kan bede Hansen, og så ting, og jeg kan sige ind i det, kokkene, en isisimet, арсалиссуунгалуарлутик таамааттоо таарсисуминнингаанниит иллуарлутик тунисассангорниарсаривэллаангиммата таамааттумик таассассуммиут арсаа аннаалерторалуарпаат аққалулаарсин мааннаккут приарфиссарсиорпоор синаатугаатингут келфриаксин арпатассиккалуарпаа кисианнили илуатсиппаллаарнагу хеннинг байаа арсаа мааннаккут симорниассаллуу пиаарпоор Philip Holmene. Og så på slåen ringe til at gøre sig som mød. Frisbakker, du sænger til en rapport. Så er en kortsmand, og så kan jeg slå til nye artort, og nu er du en ingen anden, så går du alt sammen, så kan du andre ramme, der er jo en akkurat i sin regn, der kunne så rapport. Du nu er ingen anden, en rasoni mini kluba timit og sitting en rammet gæsse suk frisbakker til sanger til rapport morgenet unge si appor og en minom med si ustarpa med kusam og en minom med i Philip Holmene frisbakke med tokan natte med kisat sit sin i går så en kortsmann er med dagen er bjerg og sin år så slum i så tre vi sånn i er rett så en kortsmann Morrissey, kuratinga tia kaduit. Una mina tinga sena anni, una mina misi usammi. Sabati ummet, kasha suk kusemut, tasima asuna gao kusemut, pinga soratut, tavaru. Una mina opapani kasha suk nasunguamut, susasuna ja osapotesini nasunguamut, tasima atut. Tavaru una minat me pinga juani upi tria fii simut kaisa suk tri normik ajo sappo. Tässä du uani una minat me mannamut tri timik king wakasuni. Nuk, niin on taas menara. Nuk, una minat me una masuannas ammanas sijoissuinti una minat minni. Nädingi fiokasumik upi tria fii simut upanöön mingaan nosumut. Pinga soraarluna ayuaawaq UP 34 tassini unamminermi marsoraartoq taavalu unamminerup tulliani nuuk nallunguamut 04mik ayorsarpoq taavalu nuuk kussammut 51mik ayungaanikuuq manneru tassawani unamminermi kaassassummut pinga soraaqqalluni siwaqqaruq Så fik jeg sin adgang ingen nyt. Og så kan du måske nu kan jeg så meget
Hans Rasmussen, il est mort dans le tour. Jakob Petersen, der så så Nikolaj Skifte, manden af Kutte Sørborg. Kassation, Barsel af Kutte, Anjort, nummer 22. Jakob Petersen, i så sådan nummer 16, Nikolaj Petersen. Til Kroninger Nits, nu er manden af Kutte, skal kan også synge op på. Kan kan omrette dig, i må tippe sandring i mæt, uden i under min omme. Nikolaj Skiftip, og som ikke nu sang han i Ilvatikka, kan se summet med en kuts på jer fysisk sørput, Philip Holmen, og siger ned i den nye træk, kan i Ilvatikka sang nu. Carlo løber til Barsak, Sivmunga manden af Guds, Christian Brock, Avermut, Minik, Kliman imod, Christian Brock imod, så tager det lov, der er som er det den nye træk, i det var ting ikke gør, kan jeg se så mødt, manden af Guds, den er jo ret så godt op, men vi kan bide, at han sin ip, Sivmunga, jeg kan misse den rammet, manden af Guds, Mini Kløbert, i så titrerende simpelthen opererer forsatsing af Sluin Nakke Sarpok, og så er der mod en i sin ramme. Nu er det mod Nero Tjusen og Bok, men nu er det så nu mye ni. I så tiden resten i bjerg og tiden rapport i nogen var Olrik. Mini Kleman, der er så så. Mini Kleman, manden er godt til hjertet og Bok. Der er jo i nogen var Olrik. I så sætten i. Takkan umasip ising isat tak muat tunggu ani kasih sumbu tak satu sejat. Kada api lebat. Asal film isiaw, ayam minum wakal lagi sekarang tak terkucin naslu. Takkan nadi nikuakal pok kada api lebat. Buat pasal sud. Sunik ising nani tenarani asal film isiaw masoruam kisah nak takkan. Suri tusia rapok. Mikael Hansen ni pasak sinatungan utan isika kasih semut man nekut hidumut nadut susang ngoput takkan nak aksamik asapok agak lebat. Asyik kita kucing nasi cicit. Isteri yang ajar pok. Muka orang nombi asal nomb. Asal cakap nani tama. Isteri yang cingi naru kami. Kesian ni. Minina. Anak tu dong. Gua seram ni kau kami. Si nato ganingan ni cuma nak kucing kakan orang ni silun piara pok nak nguak Martinson. Kakan orang kene di. Iru cingi dah. Tama risunu nuk. Malas pakar tu sengok pok.
takanna kassassummuut arsaattuis elaa taamma arsaaffimmi issiavoq natsaginnaq kadaa piluubart natsaginnaq tarsiinissarsioqqulluu issiammersutiartuarma takanna ingeqqissimaroq иммака таарсарнеқарнисса имаассиннаоқ писааяқалерсор таканна сунгуисаасугата оннипа таманна илуатсиллуу каассассуммиут арсааттуи арлаллит таюна такусиннераарпут каалеарпи лүпарт тусиаппоқ аниарторпоқ кисяннили таарсарнеқассаппат таарсиисуссеқаама пиаерсартинеқаққартуссаассаммат сорлууна унамминерп синнера пеқатаасиннааюннаартоқ аниуортаавалу нэрлииннақ мааннаккут исертинеқартуссангорпоқ Nummer 3 med Gia Tidik. Mathias Andersen. Gør det op i løbet. Han er så ret om det gode med. Man er god. Så tænker jeg op på. Mathias Andersen. Nummer 1, Carlo Ampelli, og så er det nummer 3. Mette Bollmann, der er officersør på. Der er Michael Hansen i Bersak, og så er det episode, og han er sin ramme af mig. Nu er min gang, så Christian Prok, Nessar Pok, og så er det. Når du var, det du så undersøgt, men du er nødt til at kan opbære. Bis auch Arsima noch vor. Aber da ist dann noch ein Teil, der ist dann noch so nicht. Da kommt wieder Putz kann auch mehr. Bis auch am noch so. Gesehen haben, gesehen das auch sehr viel. Sie da dann jetzt bin ich noch vor. New York, da ist man gut, ja, so nicht. So, so, noch ein paar Rüttel. Amma sitapuqqorami qarsileralinnu tamanna qarsileraannaallunu arsaattunu tamanna mianersornartoqarami nissut nillorsumassappata arsaan toriasaarnermi nuyaartornermik tamanna kiguneqariaannaagami engiinnaq nuummiut Christian Prokkemik parslaasussamik piaraarsitseriarunik таарсиссаюннэрсиппут таканна модернитуата Карлу Лүпартип парсар тигусиннэрлугу сиумугатсиақ исиммиппаа кина исертиннеқассамаарнерпоқ Кристиан Прок таарсерлугу Kassassummut periaarfissarsiorput iluatsinnaguli sulili periaarfissarseqqikkaluarput nugasianingaanniit Søren Kronsmann misiliingaluarmat Carlo Lybertsimulli tamannaernartorsiutaangilaq Carlo nukingutiqanngiuippoq pingasoraaqqallutik siuaqqagamik arlatik maannamuta taaseraaqqasut Mannekut, nu mødt Arsart uden i Sertineret, du sagde, at så er Minik Jeremiesen, Christian Prok, han er i ret om med. Og mand, du har med Minik, i Sertineret. Christian Prok, i Sertineret, Minik Jeremiesen. Nuk, og så er fysien, at du har en gang nidt i rummet. Når du tager om det,
Arsane Ringerslag, et pour Amelie, j'ai dit que je suis un peu plus de la route. Henning Bayer, et je suis un peu plus de la route. Akalulasen, pour la fille, je suis un peu plus de la route. Je suis un peu plus de la route. Maurice, il y a une autre suite. Une dame, un quart de bidreux, pour la fille, je suis un peu plus de la route. Mini club tip. Akarulasen nimut, akarulasen. Tikishmen rangin nami. Piarasan, Filipiarasan, only 7 minutes. Bifisararu a pok. Filip Holmene. Avemut. Sakoktu a samikamik kamiuk. Damari fisik nuk. Il est mort sur le chaussin à Put Hans Rasmussen, Philip Holmen, Evermut, Dunlutre, Kenikami, Pesasso, Pinguetia, Ronaro, Apo, Damadaman, Nomut, Assetus, il est mort sur le sapin, on y garde, Pakisien, on a menotté à Saint Sacrepo. Mathias Andersen, der er for sig selv, når du har dog noget mønne, der kan misse en rave med. Når man er der så dog med, nu møder der så du siger, at han har dommer op den. Men du er bare. Tässä okaruutsakamik, suahtangikkaru, asletik okaruutsakamikkut, linjatommerit, tommeritu, okarukatsingi sinna, putz, linjatommerit. Tässä du, nummiut, isatsit sakkiput, uenuinen minun mäppässä, isatsit simmät, hakkaru aklon, nuk, sisämä ahtsippää. Akkaroa, uenuinen minun, siuttaessa sinne, isatsit suusok, minut sitsu alfiassin ja jäätin ja saasut, isatsit suok. Tämä on siis tässä semifinaali. Suuri korakkelna ojahtuin nappäät, nummiut. John Kotsman, der er for sig selv på. Jeg var mod den nye slå, Claus Egemot. Kida er sikkert mod den nye træde, sådan op bare. Nu kan Mark Martinsen. Og så er han måde kappa. Nu møder ni til sin adunga, nu er ni sin nukka. Simang i dag, nu kan Mark Martinsen, nu kan jo slå sådan i. Og så er dog simang af. Og du må jo til en rapport, hvor ni under min omni. Linje dommer jo som et. Akkalo Aklund. Og så er han kan nomme ni. Sing han nomme ud med den nye kritimi ud. Anders Simon oppå. Kjenni. Er jo nok højde sin rand, der går op ud. Kritini. Med den nye til fissene. Pati Simatiara slå ud, der kan isok smakke der oppå. Søren Kortsman, mut, nu kan Mark Martinsen, mut, nu kan Mark Martinsen. Kokkan on i 7 minutter, og fisser sjoen, jeg har du at tog. Men ikke jeg mere sin nemit, jeg kan misse alt sin rade sok. Kigge mod manden er godt, den nye sin nasle, der er fisser sjoen på. Søren Kortsman. Nu kan Mark Martinsen. Der måtte måne at kokkan over igen, i du er tisse nok bare. Carlo Lübert, og så går der gæld så at slå, tænker op bare. Sige om hun er tjert, hvis hun er tjert bare.
ilianilli yaqorsumasoqanngilaq minutsit 15 minutsinilaarluut samingaataapput unaminoorpa naammassinissaanut Philip Holmene periarfissarsiorpoq isertereriarpaa senni Moritz uniorluit арсааттут арлаллит мааннамут малуннарпоо саккортулаартмик арлаанни килиоқарнэрми кигорна ақуэққаяалерпут имматут ноқартоққаяанеқ кэсиннерусумеэрсуторлугу қилусооққаяанеқ малуннарсеққауқ аама пуэққорами мианерсууттариақарами қарлаақарлуна арсассагаанни киссассерлуарсумаан иссар писааақарлуиннарами пуэққулаартукасиуоқ иммаа ki yesul qanoq qanorpiaqin issimaqqissaarnerpoq kisianni minillunilu seqinertarrisimammat anoqanngikkaluarpu kisianni puiqqornara malunnartoruissuuq aamma tallimaannarni kiappoq kisianni taaka qoqqatungaani Anders Frederiksen, Arsene King, Arsene Artorain, Arsene King, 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 Arsene nikuoqqaroorpoq kisianni tusiaraarpoq taamaattumik nammineq kisianni nammineq isimmissinissaminut nukissaqarsimangami siumoorpaa minikiaamiasinni parsaq iluatsinngikkaa kaassassummiut arsaq aallarutingiakkaluarpaat Anders Frederiksen, uden under min om, at der er timme gæsser til tæder og så. Du nye sår, kan sige, at nidi. Min unge var aldrig kip, må man rende om, hvis jeg tænne ret op. Kokken og jeg nok bare, i mig det nidt. Målmanden, bækker sig jeg nok bare, er jo Anders Frederiksen, du nye sår, der er ikke mjuk, min unge var aldrig. Kokken og jeg nu er tjavn og er du oppe, kan sige, at nidi er så. Og kommer så så, inden sig, når ser så. Philip Holmene, kassasummingaan norsoq. Aamma tanna tunniussaminik iluatsitsuallarani. Mikael Hansenni parsaqanisikkaa kassassuk ilummut nalutsiussangorpoq. Unuunamminaq tassa annorusumik allanguutiqarniarpasinngilaq. Maannamut tuniuraannerit arsamillu annaasaqarnerit. Unuunamminaq aallartimmalli taamatut inissisimaruusaarput nuuk. Arsamik tiguminequmaarluni kaassassukaamma arsamik tuniuraatitsiartaraluarpoq kisianni isertitseriarnissaminnut periarfissaat amerlanngillat Nummet arsaattuminni kaamma taarsiinissaminnut maannakkut piareersarput maannakkulli una frisbakki naammassineqaqqaalaraallassaaq Jens Kleist qoqqanoruissalluni piareerpoq tassa nummiuni Kjell Frederiksen taarsernerassaaq isertitsinissaminnut periarfissarsingaalluinnaqqissaarput nummiullaarsaq avammoorpaat Nu møn i Morten Løbert, i så tine ressar, Kjell Frederiksen, der så slå. Nu må vi bare starte på et andet sagt, når man siger Kjell Frederiksen, i så slå ind. Ja, jo da. Klokken er under rettår. Morten Løbert. Det så. Nu må vi rønne om i så tine rettår. Emma Rasak, den sluer nok som er så unik, så til træerne, som er bare for sig selv, så der ikke er var for Nikolaj Skifte, er jo netto Morten Løbert, i så bort til Frederiksen, der er så slu.
Arne Larsen. Jeg var mod Daniel Lo. Minik løber til nu. Nej, min der. Og på det sidste ene andre retter. Bjerg er også med fin ring i midt. Gør sig som et mand er godt. Så er en kort mand nok der. Nu kan vi op Martin sin imod. Nu kan vi op Martin sin. Morten Løbert. Jeg går sin nation og så kan i midt. Gør sig suk. Claus Ege. Slutter op bjørnet. Mathias Andersen. Akkadu Larsen i mit Aksan Rappok. Akkadu Aklon. Ima Sivisen Odartamik, nemmin Aksan i Aksak. Etein nakinjallismasin dangadu Appa. Amma, den nye sakkikkadu Appok. Dammatum unedi. Du er til nu, men er godt. Kan jeg se så mødt, siden at du er til at ingen slet sin er der opbudt nu mødt, og så er du i siden at du kunne også sin lasse ugen i mødt. Det så er jeg en nok. Kan jeg se så mødt, og så er du i siden at jeg kan løbe, og så med ingen slet sin er der nu mødt i det, og så er du også ugen i sin mød. Siden at du er ingen nyt, kan jeg se så mødt. Du mødt, er du til opbudt. Jens Kleist. Frisbakker til Timmet. Aksak hende sig sin nasu. Nuk. Aksak med gæstler til Tukket du sang op. Jens Kleist til dem jænner sokker som med knitter i en rapor. Anders Frederiksen. Aksak med sig om året til sin mand af Gudsbjerg rapor. Minutit af fornøpninger sut. Sin i lang var slut, at min gæt er putt, og når min om mod befisser i en ret op, når man sinis er nu. Nuk. Semifinale mod. Han går på. Af fornøpninger op at semifinale mi. P67. Hun er misset så. Kan jeg se så mødt, når man i dag til at blive du synger du op på dem alineret. Dommeri. Er det så i vort? At jeg ikke nok underviser til tider, så jeg kunne slå, at jeg nok akkurat i sin rejde, der kunne svare på, kan jeg se så mødt, når man i dag lever til Inger, du har bært, hun er, ja, og så er jeg så mig, at jeg sin nok slå, og så tænker jeg, nu mødt du i sig til tider, han ikke der mand, der giver en rasslunde, at jeg nok, at linje er dommer i os, og er der til Inger, du har på, at jeg nok, kan jeg se så mødt i kvarter på, Linja dommer er der tredje så inden så så ting er du. Øjne. Nu mødt, og så mig jeg slet så kaput, det ser du nu mødt, der er meget slet ikke, der slimmer af put. Kan jeg så mødt, men nu måske der er så rakker sødt. Akkalo akkalon, det ser. Wani wna min ammi. Apas, binga yusa, isa titsuo. Nuk, dalli maa atillu. Dan, isa titsi naqsi okullu. Gai sasuk, fris bakkertu saa ngaru apu. Akkadu Larsen. Sødung af pianet. Morten løber til mod den nye trækkerne. I du har ting ikke gør, kan jeg se så mødt. Claus Eger Data. Henning Bayer imod. Henning Bayer imod. Siv mod. Philip Holmene. Nikolaj Skifte. Der er Fysak Sjørborg.
Isuatunganilli arsaq anisimmagu nuuk taamaalilluni molspakkartussangorpo kaassassummiut arsaatini marlunnik taarsiiniarput Karl Müller Alisa Amma Bruno Wind Tertinrassapput Akalubert Akalubert Starsallu Tarsanratupappa Number 2 Karl Müller Amulum Number 4 Bruno Wind Akkaluarlun Nuummiut Tariarfissarsilluarpu Taatsaaginnarlu isartinneqartoq Morten Lebert isartitsuuq Nuuk arfinilleraartillu Kaassassummiut Ataaseraartut Minutsit sisamat Amingaataapput Taassimasaniatsuut Stormoorpqanorsuitsuutigisimanissa Apekutaaginnarpu Piaasmafiineqanngiullun Morten Lebert Arsamut siulliuniarnermini Isertitsuuq nuuk arfinilleraartillu Kaassassummiut Periarfissarsiorput tunniutereernerartorlu iluatsinneqanngilaq Klaus Egede Søren Krotsmann imut Philip Holmene Mika Peter Hansen Arsamik Arsimut siulliuniunnermi Aqqaluarlunnimit naallerneqammat Kaassassuk Frisparkkartinneqaarpoq Nuummiut arsaattuminnik taarsiiniaanerput Miki E. Jensen isertinerassamaalerpoq Тэгэкъуанингаанниит каассассуммиут мааннаккут къэкъанерусуссангэрпут туллиани арсақ уникааллаппат нуммиут таарсиинерат писсангуатсиарпоқ туллиани къэкъанернеқартоқ каассассуммиут Isertippat minutserpassuunngitut isersimaraarluni kaassassummiut isertitsipput atu tassalu normu fiaami kiatilik Bruno Wind aatsaarluinnaq isertinneqartoq kaassassuk marloraartillung isertitsuuq kaassassummiut isertitsuut normu fia Bruno Wind 6-2 Annelu Nu mjøt, hvor den i domænden i gang med at se på Karle Løbert af Nivor. Der er du med anden akut, så tænder rasserne Jens Petersen. Michael Hansen, der er så slå. Han må tage ind og Mikke E. Jensen i så tænder rapport. Det ser du. Nu mødt der sidst en anden, der er meget slet ikke, der må gøre på, der er senere, der er simpelthen bimme der. Robert, Robert, der er noget hjem, der er så var du en. Philip Holmen, kokkenorienger, nu mødt, han i sin ramme.
Manakut. Tokwaninga need Kasasumut. Kokan also sang or put. Masami am Rupati at Arapop. Iona. Philip Holman. Sean Kotsman. Amma. Tokwaninga need Kokan also. Minutinik Pingasunik, Tom Murray, Sivituo. Philip Holmene, der kan nok kan over sætte sådan et bjerg op på. Tom, lad os da i 3 minutter. Målmanden i Uma til der tog op i Rosli op. I du er i sekunden ramme, der er med Arsak til Umarama. Der er med alle sin Nuk frisbakker du sanger til en rapport af en af Arsamotiv Sivunion om mig, så kan den rette dig med at gøre det. Når du når det bilde mit, så er det dommer i sig hængen med Arsak. Jeg går ned på slæppe. I så rik i dag til ud. Gange jo time sig sådan et, der kunne tage rigtig dag sådan et op i år. Nu, hvis jeg tager tage ind i simpelthen et bedre for sig sig at du har på. Nu er mine andre sup, mine kløber til. Uden jo der minder med, at det er til mig, hvis jeg tager tage og sup. Hvis jeg tager tage ind i simpelthen et bedre for sig, hvis jeg ser alt, hvad der er ikke, at du har på. Er jo en akkurat meget, der kunne sørge på. Og så bliver jeg jo nye fingre om mig andet. Hvis jeg måler det, og nye ringer og så vidt, hvis jeg tager tage ind i simpelthen et Klaus Ege, siger mod Søren Krotsmann imod Dapper, der siger. Hun er nok bjerg. Vi så godt som er nogen med frisk bakker, du sænger til disse rapporterne. Det er simpelthen, at dommer jo. Gasser suk frisk bakker. Robert Holmen, der sænger ned, der er særlig i. Så bare tjue med de så tit tine gode år. Hvis I lige bare tjene i dem og dem og Moritz, men I er jo ikke tjert så vidt. Og man der kan nå endnu der ukuar på sig rar. Jens Petersen har sagt, en i sidste nok så, manden er godt, og som ikke siger om året. Og med det, I du har tippet sammen nu. Peter Hansen. Arsak, så det er sådan en gang imod. Robert, hvordan er det, Robert er op på? Philip Holmene. Arsak, vi kan tage os ind i 5 minutter. Der er først og sige, at du har på mig lidt til nok. Hans Rasmussen. Kokken og øk, akkur og klunde imod, akkur og klunde imod, så kan den ramme dig. Frisk bakker til sin om, ikke jo en ret sin resse, så knækker. Og der kan sige mig også. Frisk bak, der er meget sådan gasset summe, hvis der siger i vand. Og når min om mod dommer, så vi tog der. Minutin i penge, så vi synes, så ret op. Namme sjov. Der er meget sådan en uk. Semifinale mod den op på. Har finnet ind, ikke? I så tit til sønne. Gasset summe ud. Marsler og tut. Der er meget så til sønne. Affening og bød. Når du nager godt op. Pinger sub kokka. Hun er min om at sætte til tusse med affening og bød. Gasset suk. Kifia for at kokke dig så min gang og så nomo. Sivang og nu til sæbud. Uden jo nemlig om mig, men det er nok putt, der mange. Når man søger putt, så når man synes, at du er det, der sørges ud. I 1079, men når jeg er 67, nu er min anden og så er man adgret og 54. Og når man synes, at jeg bliver op af dig, nu er bare så fjerninger nit, der kan nok dem ikke, men det er nok putt. Når jeg så er putt, man er nit, går jeg ikke slap ud.